Goddag YouTube. Rigs 0200C her med noget Farming Simulator 2011. Vi skal så spille udvidelsesparken Pro Farm i dag, fordi det fik jeg sådan lige lyst til. Og se, jeg har allerede lavet nogle saves her i forvejen. Men jeg tror bare, at vi starter en ny save, fordi det vil være noget sjovere. Og vi siger easy. Og så siger vi, skal man tage den, der hedder Riverside. Man skal have Pro Farm. Jeg har nogle mods på. Altså ud over Pro Farm. Og det kan godt være, at jeg kommer til at bruge dem senere hen. Det ved jeg ikke helt. Men til at starte med, der man kan nemlig få nogle af de traktorer der. Meget billigt. Hvis man har en mod. Og det vil jo selvfølgelig være, jeg vil kunne gøre mere fremskridt, end I vil kunne gøre på den måde. Så derfor gør jeg det ikke. Men det her, det er jo altså Pro Farm, udvidelsesparken til Farming Simulator 2011, som der også står. Og det her map, det skal forestille sådan en floddal i England, tror jeg der. Så. Det er i hvert fald det, det sådan lige skal forestille. Og der er jo så kommet nogle nye traktorer, dem kan vi lige tage et kig på. De ligger herovre i mods. Så ligger der vogne, der ligger de to traktorer, der ligger såmaskinen, der ligger majtærsker, skærbordsvogn, skærbord, majskærbord. Og så er der de her så. Det er min egen mods. Altså, jeg har ikke selv lavet det, men nogen jeg har hentet. Men et godt tip, som man nok skal gøre som det første, det er det, jeg vil vise jer nu. Og se, hvis vi lige kigger derinde. Der er ikke noget. Ja, der holder den. Der holder altså en vogn herinde. Jeg ved ikke, om der er andre skjulte ting andre steder. Så vidt jeg ved, holder der kun en her. Det første, man gør, det er, at man går herind, så siger man O. Så man kan eventuelt trykke I for at se kornprisen. Den elskede skift, sådan. Og se, I kan godt se den der cola eller raps, som der sidder. Det er den mest. Så vi siger R. Nej, det gør vi så ikke. Vi siger B. Og så fylder vi den op her. Og så er det sikkert nok nogen, der undrer sig over, jamen vognen bliver jo ikke helt fuld. Nej, det gør den ikke. Eller måske gør den alligevel. Nej, det gør den ikke. Så er det sådan, som jeg plejer at gøre. Så kører vi lige herud. Kører herop, så kan vi nemlig kigge ud på alle markerne. Der kan vi så se deroppe noget, der ikke helt er modent endnu. Vi vil også lige køre herud og kigge. Der står noget korn. Stadigvæk grønt, så det er ikke modent. Så kan vi køre herover. Det skulle så blive til raps, det her. Så vidt jeg husker. Det er lidt tid siden, jeg startede nyen op. Men vi skulle sgu køre derover, der er vist raps over. Så der kører vi lige over. Hvad er det måske lækker en smule? Ellers så kan det godt være, at jeg skruer lidt ned for min grafik senere. Nu ser vi. Så parkerer vi den her. Så går vi ind i den her. Det er mig, Tasker. Og det skal lige siges, jeg har ikke lyd på, fordi når de nye majtærsker i brug for dem, de larmer sindssygt meget, når de skal høste. Og så kan man så... Ja. Og der er sådan for det meste guide her. Og en ting, jeg ikke ved, om alle kender. Nu trykker jeg for eksempel ikke W ned. Jeg har trykket på 3. Og ikke numpad 3, vil jeg mærke, men... Bare det almindelige tretal. Og så kører den på fuld gas. Jeg kan også sætte den til på 2. Det giver sig selv så. Men 2, den skal man have den på, når man høster. Og så kan man trykke home. Så slår man autoblink til. På V, der sænker du den. På J, der tænder du den og sænker den. På H, der hører du en arbejder.
Og så kommer der også lige nogle andre ting på de andre majtasker. Prøv at se, nu står der 2. Så trykker jeg key 2. Og se, nu kommer der så nogle sideknive på, som de hedder, ude på siden. Fordi raps, det har sådan en tendens til at filtre helt enormt, helt vildt. Så for at rapsen ikke filtre, så sætter man, eller sætter sig fast i skærbordet for den sags skyld. Så majtærskerne laver sådan en eller anden åndssvag krængning. Så har man valgt at sætte sideknive på. Jeg kommer nok til at hyre en del arbejdere til at lave noget af mit arbejde her. Det må vi så lige leve med. Men lad os lige prøve at se, hvordan min... Nej, der sker ingenting. Ikke en forskel. For normalt vil ens frames stige, når man kigger ned. Det gør mine så også. De stiger fra 9 til 11. Det er ikke meget. Nu er de på 11, for eksempel, når jeg kører sådan her. Men det er irriterende for jer. Så jeg tror måske i næste afsnit stiller måske grafikken lidt ned, alt efter hvor meget det lægger i det her afsnit. Det ser vi på til den tid. Og en ting, I skal vide, når I hyrer en arbejder. Han koster jo selvfølgelig penge. Og han er pænt dyr. Men en anden ting, I også skal vide, er... Altså, når I hyrer en arbejder, skal I ikke forvente, at han kører lige efter linjerne. For det gør han ikke. Han kører overhovedet ikke efter linjerne. Han kører ud i en lige stribe, som du har sat ham til. Og så er det det. Så det er derfor, jeg plejer at vente til at nå herned. Eller til at nå ned for enden. Og så trykker jeg H, lige inden jeg skal til at vende. For så kan jeg, er jeg nemlig sikker på, at arbejderen drejer til højre. Og ikke til venstre. Og laver en eller anden lille stribe, som der står. Eller en helligdag, som nogen kalder den. Det vil jeg ikke kalde den. Men det var sådan lige lidt news om det. Nok også. Jeg tror måske, jeg vil vise lidt med nogle mods og noget. Jeg ved det ikke helt. Nu ser vi til. Min dør, den klapper sådan lidt i baggrunden. Gik sådan lige godt ud. Sidde lige og optager dør, eller nu hvad jeg gider fandme. Men det, jeg skal fokusere på, det her med det samme, det er at få en anden majtask. For det her, det er lort. Altså generelt døjs. Jeg kan ikke lide døjs. Det er så min personlige mening. Altså heller ikke så forfærdeligt mange andre, der kører døjs. Men jeg vil lige sige, som I nok så, ingen af mine mods indeholder John Deere eller Fendt, som nok de fleste vil køre med. Og ja, det er slet ikke fordi, vi skal til at sige. Det er slet ikke fordi, du Fendt hader alt muligt, og John Deere hader. Nej, jeg bryder mig bare ikke om det. Jeg har mest traktor med gummibånd på. Altså Caterpillar. Eller Cat Challenger. Alt efter, hvordan man udtaler det. Og ja. Det er sådan, som... jeg har lige synes. Hvad? Men... Det er... min mening om det. I er selvfølgelig velkommen til at have en anden mening. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor man kører så meget John Deere. Men grunden er til, at fordi min far, han... Min far, min farfar, sammen, min farmor også, de driver landbrug i England. Og vi er i sådan noget
jord, der er ligesom sådan noget lerjord. Og der kan man simpelthen ikke køre med nogen som helst form for juletraktor. Det er lige meget, om det er John Deere eller hvad det er. Det står bare og hopper. Det kommer ingen vej. Og det er ikke fordi John Deere gør det til dagligt, altså. Det er slet ikke det. Men sådan er det bare. Så derfor kører vi med det. Vi har forsøgt at køre Case juletraktor. Det duede slet ikke. Så. Men ja. Så det er sådan lige min mening om det. Nu vi skulle snart være 50% her. De her raps her. Eller, nu kan vi lige komme med en anden speks. Som det ikke er sikkert. Wow, læg. Som det ikke er sikkert folk ved. Det er, at for eksempel gylde. Eller noget. Eller sprøjtning. Eller mosspredning. På markerne her i Brofarm. Lige så vel i farmersimulator. Det får det til at give meget mere. Altså det vil sige, så havde jeg måske haft fuld tank nu. Cirka. Ikke? Men det her, det er ikke sprøjtet. Det kan I se på jorden. Den er meget lys, sådan. Så vi kan lige sætte en worker til det her, så kan vi kigge lidt på resten af tingene i mellemtiden. Sådan der. Prøv at se. Så vender han selv. Men prøv at se her. Det er ikke mørkt. Så kan vi for eksempel gå herover. Det er mørkt. Så det her, det er hvede. Nej, det er det ikke. Det er byg. Det vil nok give anderledes. Så. Jeg kommer lige til at røbe mikrofonen der. Så. Men det var sådan lige lidt speks omkring det. Så er der den her lille traktor her. Vi kunne selvfølgelig også nu begynde at presse baller og sådan. Det kunne vi sådan set egentlig bare give os til. Indtil den der worker der engang for. Så kan jeg vise jer lidt om, hvordan det fungerer. Så det er sådan set egentlig ganske simpelt. Man tager sin traktor. Man kan også få en anden end en rundballepresser, men. Det er sådan lige, hvad vi starter med her. Sådan lige starts items. Så. Ja, jeg spiller for åbent vindue, så det er derfor, I måske nok kan høre svagt, at der kører biler forbi i baggrunden. Sådan en form af computer ikke bliver for varm. Når jeg optager. Ja, der vil selvfølgelig også køre biler her på vejene nogle gange. Vi tager sådan dataen efter, eller opsen, alt efter hvor langt vi når. Prøv at se, så ser vi turn on. Så sørger vi for, at vi kører rigtigt. Og så kører vi ellers bare derudad. Ja, jeg tror det er to, man bare skal trykke. Ellers så kommer der sådan et lille skilt op på skærmen, fortæller os, at vi kører for stærkt. Og der kan man så se, hvor mange procent den er oppe på. Ja. Så men en ting, der også er her, som I måske vil opleve, det er, at markerne, de er jo ikke flade her. Det kan I jo selv se. At de heller. At selv når man kører på markerne, så er de jo heller ikke lige sådan, de er jo ujævne. Sådan så traktoren kan godt finde på at hoppe lidt og sådan. Det er ikke jeres computer eller jeres farmersimulator, der er noget galt med. Og skulle der sidde nogen derude og tænke, jamen jeg har købt brug for dem, jeg har installeret det og aktiveret det, men det virker ikke. Så kan jeg fortælle jer hvorfor. Det er fordi, at I skal gå ind på dem, som har lavet farmersimulators. Eller dem, som har lavet farmersimulator. Gå ind på deres hjemmeside, og så hente en opdatering til Farm Simulator. Og så kan I spille det. Og altså, har I en computer, så I kan trække det, og har I Farm Simulator i forvejen, så køb Profarm. Det gør da så meget bedre.
At Farm Simulator i sig selv er sjovt nok til at starte med. Det går hen og bliver kedeligt i længden. Hov. Nu kommer vi lige til en anden ting her. Se så, hov. Nu har vi sgu da balle bagi. Så trykker vi X. Så dumper den den. Og så siger vi X for close back. Og så siger vi 2. Kører vi videre. Jeg tror lige vi tjekker. Ja, se, der har workeren lavet det her slags chili day her. Som er nogen der kalder den, når den er kørt ned her. Og så er den så strandet her. Lidt pænt irriterende. Prøv at se, den vil normalt ikke komme, hvis jeg kører med skærbordet op på en New Holland. Det ser ud til, at vi må gøre det her selv. Ej, ved I hvad? Vi siger sgu bare, det er nok. Så trykker jeg B for at køre sneglen ud her. Det vil den automatisk komme med, når jeg har mere end 80% i. Så vil workeren også automatisk køre sneglen ud. Nu ved jeg faktisk ikke engang, om den her snegl her, den kan gå op i den her vogn her. Okay, det går. I skal ikke tænke på, om den selv hælder af eller ej, for det gør den. Jeg behøver heller ikke sidde inde i den. Så er det sidde i traktoren her. Og jeg vil også vise, hvor man kører kornet hen. Rapsene kan så kun køre et sted ind. Der skal man så over en bro. Og jeg ved ikke, om det er sådan for jer måske. Men sådan er det for mig. At den bro, den er bare pisse irriterende. Bogstaveligt talt. Pisse irriterende at køre nu. Det bliver vi sgu nødt til. Jeg vil gerne vise for et lidt større perspektiv, men jeg skal sgu lige have indstillet min computer. Jeg må undskylde for det her lag her. Altså, åh. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid flyver, når jeg når dertil. Giver der sådan et eller andet bump. Men man kommer her til vejen. Så drejer man ud på vejen. Og så skal vi over til de kæmpe siloer derovre. Normalt ligger der også, hvis man går ned og kører langs floden, så kommer man til en lille middle. Som man så kan også køre til. Normalt ville der være biler her på vejen. Det er der åbenbart ikke i dag. Det er jeg lidt glad for. Jeg har godt nok kørt mange biler i smadder. Og så lige en anden ting også. Nu står der, at den kører 50 miles, den her. Det gør den ikke. Den kører, det skal menes, den kører 50 km. Men det er lavet om. Det er der, de har lavet den store fejl. Fordi det er tysk Farming Simulator. Oprindeligt lavet på tysk, så vi ved, at det er det der tyske firma. Men det er nemlig det, der er problemet med det. At det er ikke oversat rigtigt. Fordi det vil ikke være... Men det vil få, om folk bedre kan finde ud af det, som ikke nødvendigvis englænder. Men hvis jeg havde kørt 50 miles lige nu, så havde jeg kørt omkring 90 km i timen. Sådan. Så det gør jeg ikke, men jeg kører 50 km i timen. 60 miles er måske også lige rigeligt. Altså 90 km i timen. For sådan en lille 125 hestes traktor. Jeg tror faktisk ikke, at den har så mange. Og så med 19 tons bag. Altså, det er lidt urealistisk. En 205 hestes traktor her i, den kan køre lige godt her 45 km i timen med 60 tons kornvogn. Det vil du aldrig kunne i virkeligheden. Det vil være fuldstændig umuligt. Prøv at se, nu skal vi lige se på, hvor meget majtaskeren koster. Altså, man må ikke kunne få den der. Og vi skal købe den der. Den har vi råd til nu. Så den køber vi. Det er lige min computer, lige er lidt langsomt, lige skal overloade. Og så kan vi købe den der.
Kan altid se bunden af køkkenets skilt, der lyser. Og så køber vi den her. Og så går vi herind. Ind under combiners. Og så tager vi den der, og så siger vi sell. Går vi herned. Sell. Og så vil vi komme herom, hvor MyTaskeren så vil stå. New Holland TCX 65. Hvis ikke jeg tager meget fejl. Og TX 65. Nu vil jeg så lige parkere den vogn der. Og så vil jeg vise jer, hvordan man gør det her. Man går ind i den der. Stigen der, den klapper automatisk op. Jeg ved sgu ikke lige hvorfor. Jeg skal lige siges. Den kan kun køre 25, den her. Så det er lidt nederen for folk, der har travlt. Den store kan køre lige godt 30. Alt efter hvad vej det er. Nogle gange, når man kører hen over broen, kan man ikke køre nær så stærkt, som man kan ud på markvejene. Nå godt. Så tager vi den her op sådan her. Så har vi vores skærbordsvogn herovre. Jeg kan vist lige se det inden for førhuset. Men jeg vil gøre det sådan her, for at I kan se mere. Så kører man hen over den. Hen til den. Så låser man skærbordet af på den. Så bakker man væk her. Og så det her M og N. Switch to driving mode, eller switch to working mode. Det er stigen. Og det der N, available, shopper eller sådan noget. Det er snitter. Altså det vil sige, så der ikke ligger halm, der kan presses på marken. Og det foretrækker jeg. Så trykker vi. Så er der den der, hvad fanden er det, tænker jeg også. Så trykker I X. Så har jeg fastgjort skærebordet til vognen. Så nu kan det ikke falde af vognen. Det skete nemlig for mig, det faldt af midt ude på hovedvejen. Det var ikke så festligt. Så for guds skyld, lad være med det. Jeg vil lige trykke ind, når vi kører, fordi det er så mest fikst ud. Så. Den her, på den her, der er det sådan, så når det får fuld tank, så hyler rotorblinket på taget. Det blinker, altså hvis det er en worker, der kører, også hvis du selv kører. Og hvis det er sådan en worker, der kører, så folder sneglen også ud. Så. Det er simpelthen sådan, det er. Men skal vi sige, at vi kører den her hjem, og så stopper? Det tror jeg, vi gør. Vent lidt, vi skal lige se en ting. Vi skal lige have bekræftet, om det er tysk eller ej det her. Hvis I gerne vil have lys på, mens I står, så trykker jeg bare F. Ja, prøv at se, der står D. Deutsch. Sjovt, når det her det er i England. Så står man ikke helt, vel? Tyske nummerplader. På en engelsk maskine. I et engelsk land. Ja. Men når det tager så lang tid, fordi den lige før tog så langsomt at starte op. Det er altså ikke fordi, jeg ikke trykkede på W-knappen. Det er fordi, det gør den bare. Og nu kommer det svære. Det er at skulle køre over her. For som I nok kan se, skal jeg køre normalt lige ude på vejen. Så er der ikke plads til at komme en bil forbi derovre. Så jeg skal ned herover. Og lige køre lidt. Og nu er det, det kommer det svære. For hvis du svinger for langt over, så kører du op på den der blå der. Og så er du ligesom fanget derop. Og kan ikke komme fri igen. Og det er knap så sjovt. Så. Så sidder du fast derovre. Men ja, prøv at se, der var jeg lige ved selv at gøre det. Burde der komme biler. Det er det, jeg frygter. Nu godt være, der kommer med store larmen lige om lidt. Jeg i hvert fald kan høre. Det passer faktisk med lyden til min MyTasker. Det må nogenlunde sige sådan. Så. Ja. Ja, se. Nu kommer der biler. Biler, det er et helvede. Dem skal I holde langt væk fra. Simpelthen. Og grund til, at jeg ikke kan køre hurtigt, at der står 25 på siden, ja.
Men en eller anden grund på den her vej her, så kan de altid, kører de altid lidt langsommere. Og så bilerne bliver utålmodige bagved. Men jeg tror vi stopper. Au! Se, der skete det. Og nej, det var ikke med vilje, det var fordi jeg var uopmærksom et kort øjeblik. Så kører jeg kraftigt min sådan lort BMW 4-hjulstrækker. Og nej, det er ikke fordi jeg synes BMW er lort. Det er ikke det, jeg elsker BMW. Jeg hader bare de her biler her. Fordi det er simpelthen retardogeret, der kører dem. Kig for nu af en skid. De har ligesom tegnet den bane. Dem, der har lavet spillet, har tegnet den bane, bilen skal køre i. Smider du dem ned i søen, for eksempel, så kører de bare op. Det vil jeg også vise senere. Godt ved, det ikke bliver den her serie, men så bliver det sjov. Sjov spas i Farmer Simulator. Og brugfarm. Men jeg tror, vi stopper her. Jeg spiller ikke videre på det her map her, mens jeg ikke filmer så. Eller optager. Så vi ses YouTube.